Mit navn er Mads, og det skal vi lave noget mere vlog. Og vi er faktisk på vej hjem, så det vlogger vi om. Chris? Ja. Det er vlog 2, og vlog 2 er nummer 2. Vi går ned ad Parkvej. Vi går ned ad Parkvej. Meget spændende vej, men der er ikke nogen parker. Det der undrer mig, hvorfor kalder man en vej Parkvej, hvis der ikke er nogen parker på den vej? Kan du forklare mig det vej, Emil? Nej. Nej, okay. Ja, det er faktisk ikke specielt spændende at sidde og se det her nu, og jeg tænker på lidt over det. Det er jo bare tale. Altså, hvad sker der lige nu? Ingen YouTuber laver noget spændende. Derfor er jeg i gang. Jeg laver noget røvsygt. Cool. Der er ikke rigtig noget lige nu. Nej, okay. Ja. Går i en læderjakke. Og kigger på blå biler. Rigtig spændende. Ej, hvor er det egentlig kedeligt. Jeg er godt nok glad for, at det ikke er mig, der skal se den her video. Det eneste, jeg har lyst til at sige nu er farvel.